tyde. Ordentligt.
two. Tres. Yes. Fits.
Prince. Nummer 4. Et 112. Var ikke der det, du selv placerede den i går? Jo, det er ikke engang løgn, så det var lige præcis, da jeg ved, at det var. Det er helt sikkert. 114. Thank you.
32. Jeg kan også se, hvor god de skum er. Ja, det er nemlig. Også vildt. Thank you.
6-2. PFL. Thank you.
26. Thank you.
52. 52.4 France
58. Ja, 28.
26, 28. Yes.
house. Yeah.
24. Thank you.
66. Six on purpose. Six on purpose, Steve. Six or two.
62. 62. Six or two.
plus. That's good. Tyler. Tyler. Six of them. Yes. Hier vier.
6. Tyve. Thank you.
Stäven. Ja. Yes. Six of yes. Six items. Yes,
44. Yes. Six up, yes. Yes. Six items.
Tak, ham. Hvad var det, du siger her til sidst? Tak. Det var da. Me? Ja. Ring. Ja, det var godt. Det er det, hun. Prøv at høre, hvordan det smager. Jeg siger, at det bomber lidt. Det er stille. Det gør det. Det var godt, Arjen. Du lå i sidste indgang.